Det bedste, du kan gøre for dine lunger, det er at stoppe med at ryge. Som en ekstra bonus, så kan du få mindre slim, mindre åndenød og mindre hoste. Vidste du, at 8 ud af 10 bliver røgfri, når de har været på et af vores rygestopforløb her i Hvidovre Sundhedscenter? Jeg hedder Lotte og er rygestoprådgiver, og jeg vil gerne hjælpe dig med at kvitte cigaretterne.